Hej, og god aften, eller god dag, eller god morgen. Det kommer an på, hvornår du ser den. Men velkommen tilbage, eller velkommen til jer, der er nye måske. Jeg er i gang med at lave mit designteamprojekt for Louise Hansel. Og i den forbindelse har jeg valgt at gøre det på dansk, for I også kan være med. Jeg har lavet coveret ud af tapet, og alt det kan I se helt fra begyndelsen af. Så tag og kig ind på min YouTube-kanal, der står det hele dagen. Jeg skal lige have fundet mig inde på... Yes, jeg har fundet mig der. Super! Jeg sætter lige min iPad op her. Sådan der. Og vi skal selvfølgelig lige hurtigt have sat alarm her på. Sådan der. Så! Og så tager jeg en lille lidt ud her. Sådan der. Og som sagt, så er det mit... undskyld. Min kat har lige hoppet op på min stol. Undskyld, Pius. Nu bliver jeg lige hyldet helt ud af den, fordi at han lige havde lagt sig der, hvor jeg skulle sidde. Jo. Vi har lavet lidt forskelligt her. Og jeg... Og snakke om, at jeg vil putte et eller andet hen over her, sådan, så vi kan få det dækket lidt til. Det samme også med den her om bag, men det ved jeg ikke helt endnu. Men lad os lige kigge her. En lille hurtig kikkert igennem. Vi har den her om. Som var den ekstra udgave, vi lige havde lavet her forleden. Vi har lidt her. Og her. Yes. Vi har den her også. Som jeg også sagde, at jeg lige vil lave et eller andet her, måske. Den her skal jeg lige have puttet noget sværte på. Bare lige lidt. Sådan der. Og når det er, vi har lavet den helt færdig, så har jeg tænkt mig, at... lige gennemgå den, for at se, om der er nogen fejl og mangler nogle steder. Men jeg tror, det ikke er et andet end sådan nogle stykker her. Der skulle der måske lige komme sådan en snor på eller noget, ikke? Og sammen også på det her. Ja. Sådan der. Jeg har haft lavet forud i noget tid her, så jeg har ikke helt... jeg er ikke lige helt up to date endnu. Men sidst der var vi i gang med at lave den her. Og jeg fik simpelthen ikke gemt den der sidste, der var dernede i. Det har jeg fået smidt ud, så ærgerlig. Men jeg limer lige den her først her. Det er dertil, vi er kommet. Så det første, jeg gør, det er, at jeg limer lige kanten heroppe. Herude siden. Oh. Det er bare helt vildt flydende. Fordi det har stået her på mit bord, hvor det er ret varmt. Sådan der. Lukker vi lige ned her. Sådan der. Og så kører jeg den lige hen her også. Sådan der. Det var meningen, at jeg skulle have lavet den her færdig, men jeg har haft simpelthen så travlt, så jeg tror det er løgn. Og jeg skulle også have forberedt sådan en der. Det har jeg heller ikke fået gjort. Der har været så meget. Men nu håber jeg, at vi er ved at være godt med igen. Jeg gør sådan, at jeg limer ned for neden. Og så lige rundt her i siden. Så vi har den sådan her. I kan se den i den sidste film, jeg har lavet. Der er den her også. Sådan der. Og så tænker jeg, at vi skal have et eller andet ned i. Og lad os lige kigge på Louise Hansels egne digitale ting her. Om vi måske kan putte noget i det. Og det er sådan her Louise Hansel her. Så vi kan kigge. Den der også, jeg kan kigge med her.
Yes, I fik det helt med. Super. Den her kan jo komme herned i. Men den kan også komme herned. Det er måske lidt bedre, den er der. Så kan vi putte noget af det store her ned bagved. Lad os lige se. En af dem her måske. Den her vil da være fin at få ned bag her. Det kan vi godt. Vi skal bare lige have sværtet kanterne her engang. Så jeg tager selvfølgelig min oxidblæk her. Og det er Vintage Photo, som jeg har brugt hele tiden. Så tager vi bare lige de kanterne her. Og hvis man ville, så kunne man også godt lige køre hen stille og roligt henover her, sådan så den også var det der Vintage Photo. Det kan vi godt lige gøre her. Så også siderne her. Så lige tage her, hvor vi nu lige kan. Sådan der. Så tager vi den her op her. Hov. Så var vi lige skulle gøre det bag i. Og der kunne man så lave et skrivefelt om bag i her. Så kunne vi måske lige tage en af vores stencils. Og lige putte på her. Lad os prøve det. Jeg henter lige min stencil. Og dem har jeg her. Jeg har i mellemtiden fået lidt flere. Sådan der. Sådan der. Det er den her, vi har hele tiden har brugt. Som vi har. Så vi har sådan en her også. Lad os prøve den. Lad os prøve. Og se om vi så kan få lidt her på. Og det gør jo ikke noget, at det er bare i samme farve her, vintage farver. Kan vi se her. Hvordan har vi den? Vi har den her vej her. Her. Så jeg tænker, hvis der vi gør det her. Det kunne så lige være, at vi måske skulle prøve børsten her. Jeg har aldrig prøvet den her før, så... Åh, det blev også flot. Hold da. Den skal vi til at prøve også. Eller bruge også, synes jeg. Sådan der. Den putter vi så ned i her. Og... Hvis vi nu lader være med at sætte den helt ned... Jo, det gør vi. Vi putter den helt ned i. Sådan der. Yes, den her den er så for stor til at komme ned der i. Det er også Louise Heinzels. Sådan der. Vi havde denne her tagget her. Og der kan vi også bare lige skrive bagpå, hvis det var det, vi gerne ville. Og med dem her, der ligner det virkelig, at den har fået sværtet rundt omkring. Men det er fordi, hun selv har gjort det. Det ser rigtig godt ud, det hun har lavet her. Lad os se. Der er en masse små tags også nede i her. Og vi har så nogle her. Snowman. Skal vi tage den der Christmas? Vi skulle meget gerne nå at blive færdige med den her. Og så i hvert fald også den anden der. Og dem, som der er i resten af bogen her, det er jo bare nogle eksempler, som jeg har
som jeg har lavet på forhånd og lagt det i en bog. Sådan så jeg kan tage det frem og sige, når jeg kunne godt tænke mig, at det skal være sådan og sådan og sådan i en bog. Men jeg har tænkt mig, den næste journal, jeg skal have lavet, der gør jeg det ikke med. Fordi der vil jeg gerne have, at det skal være mine helt egne designs. Nogle af dem har jeg jo lånt lidt af fra andre steder af. Men nogle af dem er også min helt egen. Den her for eksempel er helt min egen. Den her, det er vist nok... hvad er det, hun hedder? Ja. Nej, hun fik den også fra en anden en. Nå, jeg kan ikke huske, hvor den der stammer normalt fra. Men det er jo også lige meget. Jeg har nummer 4 her. 23 måske passer lidt bedre. Så med en nummer 20. Men i hvert fald blev den udvidet af, at jeg har set den. Og så har jeg selv udvidet den noget mere. Sådan der. Så er det også lige den 20. her på. Der lige går i gang lige om et øjeblik. Men det skal vi ikke tage os af. Sådan der. Og nu havde vi jo sat en jeg fjerner lige den her lyskæde her, fordi den var godt nok dum. Fjerner den lige. Jeg kan lægge den her bagved her. Sådan der. Jeg har sat en klips herop, så jeg tænker måske, vi kan have den siddende derpå. Her. Sådan der. Yes, fornemt. Så kunne man også sagtens putte noget blonde på, eller et eller andet. Men jeg tænker, vi skulle prøve at putte et eller andet hernede på. Og nu har vi også noget af det her hessian her, som ikke er fra hessian, men det er fra en pose. For Carlsberg. En mulepose, eller nej, det er det faktisk ikke. Det er for der, hvor de har haft deres byg og sådan noget. Krimskrams. Så jeg tænker, vi skal lige lave sådan en lille en her. Så vi klipper lige op her. Lidt længere hen. Sådan der. Det var godt nok klippet godt lige, vil jeg sige. Piller vi bare lidt af det her af. Sådan der. Sætter vi det dernede. Vender det der ud. Og så har vi lidt af hendes papir her. Så herover, tror jeg. Ja. Bukker vi lige lidt ned her. Det sværter vi også lige, så vi ikke har de der meget grimme kanter. Sådan der. Så skal vi have på der, og så tænker jeg på måske et lille stykke af den her. Og så lige den der silke der, vi også lige har fået. Måske komme ind under og lægge. Ja. Lad os prøve det. Og se, hvordan det bliver. Og til det, der tager jeg så den der Fabri-Tac. Jeg er begyndt at holde meget tilbage med den. Fordi den er meget dyr. Og det synes jeg er rigtig øv, fordi den er virkelig god. Jeg holder rigtig meget af den her lim her. Så sætter vi den cirka her midt på cirka. Så putter vi lige lim på den her. Bytt. Den anden vej. Sådan der. Vi putter lige en klat mere på. Sådan der.
Der kommer ikke så meget ud, det der, hvor jeg trykker den frem og tilbage et par gange. Sådan der. Åh, det er helt rart at sidde og lave det her igen. Jeg har sådan samlet det. Men på den anden side, så har jeg også haft sådan, at jeg skulle også lige have det lidt på afstand. Jeg tror, vi dropper den der. Og så putter den røde her på i stedet for. Som jeg kan. Jeg skal lige spære det på. Jeg synes bare, at der har været så mange ting, og ja, det ene med det andet, og alt det, at jeg skal begynde at planlægge hele næste år også, med mit kurser og sådan noget, det har jeg også fået sat op på, og men det bliver så spændende det næste år her, der kommer her. Og jeg glæder mig så meget til, at jeg skal præsentere det hele for jer. Men det tænker jeg, at vi gør en gang i det nye år. Lige så snart, at vi er kommet over min fødselsdag. Se, der er lidt guld der, så jeg tænker, vi putter også lidt guld her. Der er også en guldklips der. Så lad os putte det på os. Om det her er godt nok. Det er så fint det her. Burde vi bare lige ganske almindelige bogbinder lige på. Jeg tror lige, jeg skal have min pensel. Hør, det løber bare ud af min lim her. Sådan der. Så har vi ikke slukket på alarmen. Jeg håber ikke, at det måtte på stor gene til jer. Lige lidt nede her. Jeg har lidt svære at tørre lige der, fordi det der, jeg sat på der papiret, det er sådan noget meget, meget glat noget. Så er lige noget lim på fingrene her. Det kunne jo godt have været, at vi skulle have brugt den der Fabri-Tac til det her også. Nå, men vi kan jo lige putte noget dims ned også her. Vi har lidt grønne blomster her. Stadigvæk. Vi har desværre ikke flere af de røde små blomster. Eller jo, vi har sommer. Nej, lad os lige se her. Hvad er pænest, vi putter noget grønt på? Eller noget rødt på? Det skal næsten være noget grønt, fordi der er rødt hernede. Vi tager tre blomster. Hvad er det grønne? Og så putter vi bare ganske almindelige bogbinder ind på. Sådan der. Og det klister vi lige op her. Så holder jeg lige det nede et øjeblik. Der er et eller andet, der klister rundt her. Det er på den anden lim af. Nå, så kan det lige få os lov til at lægge det og tørre lidt. Så skal vi lige have plads hernede på bordet her. Sådan der. Og så skal vi have lavet den her sjove en her. Og det er en lomme, der er her, jeg har lavet. Med et lille vindue i. Det her, det er bare en blå, hvad hedder det der? Vellum, eller pergamanopapir, eller hvad man nu vil kalde det. Og der synes jeg ikke, der skal i her. Jeg synes mere, det skal være noget helt gennemsigtigt. Så lad mig lige hente det en gang. Det var lamineringen, det var ikke det, vi skulle.
Man kan få det i forskellige mærker her. Her der er der Pepper Concept. Jeg kan egentlig ikke huske, hvor jeg har købt dem her. Men jeg har jo så også min Pacamano her. Den er en lille smule lysere end den anden her. Jeg har også nogle forskellige farver også. Men det vil jeg ikke bruge her til. Så jeg tager den der. Og skal vi lige have fundet. Vi lægger den lige der på plads. Vi kan også lige have fundet noget karton, vi gerne vil bruge der til. Åh, vi har jo sammen lige en lille rest der. Den kan vi lige stå og bruge nu. Så kan vi lade det her op. Lad os se, jeg har noget karton stående heroppe. Må ikke, vi kan bruge noget af det. Åh, den er meget fed. Vil den ikke stå meget godt derovre til mig? Heller ikke den der. Den her måske. Lad os lige se, hvad vi har på de andre side her. Og den er faktisk meget sød, den her. Den vil jeg gerne bruge. Den der. Sådan der. Så tager vi lige skæren frem her. Se, jeg vil simpelthen ikke lime det der. Så fik jeg det på her i stedet for. Det var ikke så godt. Jeg prøver lige at se, om jeg ikke godt kan lige fjerne det der. Jeg tager bare lige noget af det her. Sådan der. Og så prøver vi den her Fabri-Tac i stedet for. Det er altså lidt bedre det her. Og jeg med vilje ikke puttet noget nyt nylak på. Fordi jeg vidste, at jeg kom til at arbejde med den her. Så ja. Så skal det nok tørre der. Så skal vi have lavet den der. Og lad os se her. Vi tager lige den her. Og den er cirka 11 cm, så det klipper vi lige af. Jeg tager ikke nogen falske linjer på overhovedet. 11, og hvor... lad os lige kigge her. Den er lige lidt over 9, så vi siger 10. Og der falser vi lige. Og så siger vi op på 20. Skærer vi. Sådan der. Sådan der. Så har vi den her herinde. Men så skal vi jo så også have lavet et vindue i. Så tager vi selvfølgelig vores skærer igen. Og det skal være på den her side her. Så hvis der vi sætter den helt op til her. Det kan vi ikke, vi skal sige 1 cm inden her. Nej, det kan vi ikke, vi siger 3 cm. Min stol falder ned, det er så irriterende. Så den er sådan duk, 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 duk. Nå, vi tager lige den her op her.
Og så siger vi op til 2 cm der. Og nu er det 11. Så er det op til 9. Sådan der. Det samme gør vi også her. 3 cm. Og så siger vi igen 11 og 9. Der er i 2 og 9. 2 og 9. Og så kan vi skære ned her. På de 2 cm. Sådan der. Og igen herfra. Der bliver vi nok nødt til lige at gøre det den anden. Der kan I nok ikke lige se. Jeg beklager. Sådan der. Og vi skal lige have lavet den her. Den har vi så på en, der hedder 4 gange 7. Det vil sige, at vi siger den rigtige side her. Så siger vi 8. Så vi lige har en centimeter, vi lige kan lime på. Og gange 5. Så har vi den der lille centimeter der. Det er fint nok. Det er fint. Sådan der. Så tager vi lige vores sværte her. Og lige sværte rundt om kanten. Sådan der. Der er gået 25 minutter. Sådan gør vi også herinde i. Sådan der. Nå, den faldt ned. Nej, den er lige der. Det var typisk for mig. Der er noget, der falder ned, og så skal man til at gribe fat i det, så er det der andet, der falder ned. Og så en lille stol. Vi kører det også lige her. Selvom det her kan man ikke rigtig se, men det er meget godt lige at gøre det på alligevel. Og det gør jeg også lige sådan her, så det ikke ser sådan helt skrigende hvidt ud. Sådan gør vi også herinde i. Sådan der. Og så gør vi det også lige heroppe. Fordi det er jo lommen, der er heroppe, så der skal den jo også gerne lige være sværtet lidt til. Sådan der. Og så gør vi også lige heroppe. Sådan der. Og den der gør vi da også lige med. Så bare lige får det der ekstra look der, ikke? Sådan der. Vi smider den lidt til siden her. Det er så smart, så kan man lige lægge nogen på her. Vi skal så lige have noget ganske almindeligt bogbindalim på. Kan vi lige have den lagt ordentligt. Sådan der cirka. Kommer godt nok meget ud. Sådan der. Kan vi lige have den til at tørre lidt her. Godt nok svært med det lim her. Det er helt vildt. Jeg skal lige have min falserben her. Nu er der kommet lige på bordet, kan jeg mærke. Så ja. Det var ikke så godt. Vi
Prøv lige at tage vores vådservietter den gang lige tør væk der. Jeg kan bruge. Jeg har købt nogle her i Netto, de er altså rigtig, rigtig gode. Jeg er super glad for dem, og de er så lækre også at putte briller i. Skal jeg lige hilse at sige. Det er dem, jeg foretrækker at putte mine briller i, når det er. Sådan der. Sådan. Så har vi den her. Rigtig sød og fin med det her. Jeg tror også, vi tager noget af det der guldhalløj her. Hov, vi havde jo den her lille en her. Og sætter hernede. Så skal vi sætte den her. Vi sætter den herover, tror jeg. Vi må heller lige tage det andet lim. For den bogbinderlim der, den er da godt nok dum i dag. Hvis I har den her lim, så skal I nok lige fjerne den der lille dut, der kommer en gang imellem. Og til sidst så flyder det ned her, og så kan man dog nok pille låget af. Og hvis der er nogen, der har fundet et billigt sted at købe dem her, så skriv det gerne lige til mig. Fordi så vil jeg rigtig gerne bestille nogen. Sådan der. Det var lidt skævt. Sådan der. Så prøver du lige lim her på ude siderne. Sådan der. Og så lukker vi den sammen her. Sådan der. Så har vi den. Så skal vi også lige have fundet på et eller andet, vi kan putte ned i. Så jeg lægger den her væk. Sådan der. Og så lægger vi lige også noget alt det her væk her. Så vi ikke skal bruge mere lige nu. Lad os se. Der var jo sådan lidt af hvert hernede i jo. Ja, se her. Det vil faktisk være meget pænt. Man kan lige skimte englen der. Men lad os lige se, om vi måske... Hvad med den der nissemand der? Måske vil det være pænere. Jeg skal ikke få den ned i. Kom så ned i, lille ven. Åh, man kan lige se ham. Lige hvad, det gør vi. Jeg tror, jeg bukker den ned her. Ja. Og så klipper jeg den lige over der. Det kunne lige svært kanterne en gang. Skal vi lige have den her ned igen. Sådan der. Og helst gerne lige i midten. Så det passer med, at der er lige meget luft på hver sin side. Eller hvad det hedder. Jeg tror, det ser meget rigtigt ud det her. Næsten. Så fik jeg lige skubbet den lidt skævt. Kom så lille nissemand. Ned med sig. Sådan en julemand. Sådan der. Så har vi ham. Super. Så kan vi sætte den over her. Og så kunne man også vælge lige måske lige at trække den lidt ud. Og så lige putte et smykke på her. Altså en charm. Jeg ser, at det her er tørt. Det er tørt. Den er også tør. Super. Så gør vi lige det, at vi tager den her væk her.
Så tror jeg lige, vi tager noget af den her. Sådan der, og lige ind i midten ekstra mader der. Se. Det bliver altså rigtig, rigtig flot. Jeg har også fået efterspørgelser på, om jeg sætter den til salg, hvis nu, at der ikke kommer 400 på min YouTube-kanal. Og ja, det gør den. Hvis ikke vi når op på 24 eller 400 følger ind på min YouTube-kanal inden den 24. i 12., så sætter jeg den her til salg. Og så kan man købe den. Det er jo noget, der siger sig selv, at man kan købe den, hvis man sætter noget til salg. Okay, pia. Det er vist ikke helt klogt sagt. Nå, ja. Men om det skal holdes på auktion eller hvad, fordi jeg har nogle stykker, der gerne vil købe den. Så jeg ved sgu ikke rigtigt, om jeg bare skal tage den første, der har spurgt på den, eller hvad jeg skal gøre. Det tænker jeg lige over. Så har vi den her. Og så tænker vi måske lige skulle prøve et eller andet på her. Ligesom der også er nede i bunden her. Så tænker jeg måske nogle af dem her. Hvis jeg finder en ende. Der har jeg der en ende. Nej, det gider vi ikke. Det så ikke særlig pænt ud. Men vi kan prøve med noget af det her. Det bliver meget pænt, tror jeg. Hov, vi har der en lille... Nej, det får baghalvdøjen af. Sådan der. Og så lægger vi bare en lille klat lim langs kanten her. Ikke helt op til, men bare lige en halv centimeter nedenunder eller sådan noget, vil jeg sige. Og så tager jeg lige fat i enden her, og så lige løber den modsatte vej. Kan I høre min hund? Han snorker. Sådan der. Så har vi den på der. Den vil jeg fat i hernede. Jamen så, lille ven. Sådan der. Sådan. Lægger vi lige den her væk. Det var også bare, at jeg lige skulle tage en blomst herovre. Det ser den så bare ud her, synes jeg. Åh, det fik jeg lige rykket. Nå. Pyt. Pyt, pyt. Det ser man ikke, når musikken den spiller. Nå, skal vi se, om jeg kan nå en side mere. Det burde vi godt kunne, fordi der er kun gået 37 minutter. Men den her vil sgu ikke lime. Undskyld, jeg banner. Den vil ikke lime. Så jeg må lige have fat i det her. Jeg puller den lige af her. Så tager jeg lige væk, sådan der. Det er det, der er ulempen ved bogbinderlimen. At når den bliver for varm, så bliver den hurtigt meget, meget flydende. Og så er den ikke lige så god til at lime, som den ellers er. Så når det er varmt, så hold den væk derfra. Og hvis det er rigtig varmt udenfor, så sæt det i køleskabet. Bare godt råd. Ligesom neglelakker, de skal jo også stå i køleskabet jo. Nå, vi prøver igen. Sådan der. Nu holder det, tror jeg. Vi har en lille julemand derinde. Sådan der. Fornemt. Vi vipper lige over på den næste side her. Der har vi ingenting overhovedet.
tager lige en tår af min kaffeskål. Jeg synes heller ikke, at vi skal gøre så meget herinde. Men vi kan jo lige sætte næsefar herind. Sådan der. Og så prøver jeg et stykke smykke på den her senere. Og herover der kan vi lave sådan en lille... Skal lige se, hvad jeg har på den her side her. Nå, det var den der, jeg lavede der, ja. Ja. Vi kan lave sådan en lille booklet, tænker jeg. Skal vi se her. Måske den her farve her, det vil være måske meget godt. Ja, det prøver vi. Den her er faktisk bedre. Så den nupper vi. Så rykker jeg lige noget af alt det her krimskrams her. Vi kan have en appelsin på. Og vi kan tage... Jeg har fundet sådan noget her gammelt papir her, som jeg engang fik på eller hos Luna Hobby. Jeg skulle på sådan noget scrapdag, de holdte på et tidspunkt for længe siden. Der fik vi en pose hver, hvor det var, at der var noget papir i. Og der var blandt andet det her papir her. Så jeg tænker bare, at vi tager et par sider fra her. Og så kan vi lige klippe den først her op. Jeg håber, det er klippet nogenlunde lige. Vi tager lige vores... Ikke hullemaskine, men den her... Ja. Den her klipsmaskine. Smart. Så har vi lavet en lille bog her, hvor man så kan sidde og skrive alt, hvad man har lyst til. Vi skal så bare lige have klippet den til her. Sådan der. Her skal vi lige have klippet den til os her. Sådan der. Så kan vi tage... Noget af det grønne her. Vi har den store grønne her, eller vi kan tage den her grønne. Eller vi kan tage den her grønne. Og lægge den op på her. Måske hele vejen rundt. Og binde sløjfe foran. Ved du hvad, det gør jeg. Yes, det er da det, vi gør. Og så kan vi måske tage en enkelt rød blomst på eller noget. Lad os lige kigge. Så lægger vi lige den her appelsin væk. Hvis vi så lige finder midten af midten her. Bag i. Det er nogle fede nyheder, så den har, ikke? Der. Jeg kunne også tænke mig lige at få lidt hertil, så jeg tager lige noget her. Sådan så det matcher på siden her. Yes, det gør vi. Så tager jeg den her igen. Og så putter vi lige lim her. Sådan der. Det limer vi lige på hernede. Jeg kan lige se, om I kan se det. Det tror jeg godt, I kan. Jo, det kan I godt. Så er det cirka her. Og der trækker jeg simpelthen bare så meget ud i det, som jeg overhovedet kan. Og det her, det er det, der hedder seam binding, jeg bruger her. Du kan købe en hel rulle hos hobbyboden. Nu fik jeg det på bordet. Og jeg mener, det var 195 kroner, jeg gav for en hel rulle. Og der er altså til rigtig, rigtig, rigtig mange gange. Jeg vil lige passe på, at vi ikke får det sat ned på bordet her. Nej, der var mine fingre ved at lime fast. Det kunne have været meget sjovt.
ringe til min mand og sige, du bliver nødt til at komme hjem, fordi mine fingre sidder fast. Så han nok griner mig. Nå, så gør vi sådan her. Det var for meget lavere af. Vi prøver lige her midt på måske. Hvis det kan lade sig gøre. Det håber jeg. Jeg håber det. Kom så. Yes, yes, se her. Ej, hvor det kører. Det er et øje, der tørt her. Sådan der. Se lige. Hva? Nej, de skal i hvert fald ikke være på der. Vi kan prøve at tage en lille strive det her. Der er fire der, der kan du godt bruge. Jeg prøver lige med min pincet igen her. Sådan der. Det sætter vi her på. Ned her, så de sidder fast. Sådan der. Og så kan det godt være, at vi også lige skulle have lidt lim herinde bagved måske. Sådan der. Så skal jeg skulle lige gøre det herovre. Sådan. Sådan der. Men nu er det der en sølvklips, så vi tager lige en guldklips i stedet for. Hvis jeg kan finde en nede i min lille, det kan jeg godt. Sådan der. Sådan der. Det er jo fantastisk det her. Så har vi sådan en lille booklet her. Så kan man altid prøve noget ekstra ind her. Men jeg synes at vi skal lige sværte den en gang rundt om kanterne. Det har vi altså ikke fået gjort. Og vi skal lige have lov på den der. Men igen på siderne, det gider jeg ikke. Sådan der. Det blev sødt. Det blev rigtig, rigtig sødt det her. Og så er det en masse, der står på tysk her, som jeg ikke fatter en brik af. Og den der har vi jo lige sværtet, så der putter vi bare den her ind i. Sådan der. Vi går videre til den næste side her. Øj, hvor det kører nu. Nu kører det. Hvad har vi her? Vi havde den der. Den kan vi godt putte ind der. Og så tænker jeg også lige, at vi putter noget ind her. Hvad med, at vi putter bukletten dernede i? Nej, den er ikke stor. Eller den er for stor. Det kan vi ikke. Lad os se, hvad kan vi putte ned der? Der er også noget af det her guld her måske. Sådan der. Sådan der. Ej, jeg har fået lim på mit bord. Jeg må lige prøve at se, om jeg kan få af bagefter her. Så er det lige min lille pincet.
Vi tager lige her. Så. Hvordan putter vi på det? Sådan der. Så ja, den der, sådan en der havde vi jo i forvejen. Så jeg tror, vi springer den her over. Og så kan vi bruge den der som, som skrivefelt. Lad mig se. Og vi skal også lige have noget herover på. Lad os kigge her, hvad vi kan putte ind her. Vi kan putte sådan en her ind i. Og vi kan få puttet nogle af dem her ind i. Forkert farve. Og hvor var det med de her? Nå, det var sådan samme. Så kan vi gøre sådan her. Sådan der. Yes, vi spærter lige. Og så putter vi lige noget dut på her. Sådan der. Vi fjerner lige noget af det her. Så tror jeg, at jeg tager en af mine servietter, som jeg har liggende, og så putter jeg på her over siden. Den der med nissen på, den som vi også har brugt lidt tidligere i bogen. Og så gik det lige stykker. Det skal vi lige passe på med. Okay, det gør jo heller ikke noget, når det ligner, det er sådan noget gammelt noget her. At der så lige er et par rifter her og der og sådan noget. Det ser sådan rigtigt ud så. Okay, jeg har også nogle antikke ting indeni faktisk. Sådan der. Og julemanden. Sådan der. Og så havde vi sådan en serviet liggende herovre fra sidste af, eller hvad? Nej, det har vi ikke. Vi kigger lige herovre. Vi har en serviet liggende herovre. Vi kigger lige her. Den der har vi lige fået lavet. Ja, som sagt, så har jeg slet ikke lavet noget overhovedet med John Journal her. Siden jeg er stoppet her. Det var der. Det var lige her. Se her. Ta-ta-ta. Det vil jeg gerne have på her. Synes jeg. Lige ind og lægge her. Så jeg gør lige sådan her. Jeg river det af. Det er lidt nemmere. Normalt vil jeg tage min vandpensel og lige køre langs kanten. Fordi så får den en meget pænere kant. Men min vandpensel ligger ikke lige nærheden. Den har jeg næsten lige brugt over på min skrivebord over på den anden side her. Og nu sidder jeg lige så godt. Kender du det? Sådan der. Så smager vi lige det her ud her. Det gider vi ikke at bruge. Den her lægger vi lige til side til at gemme. Og så skal vi lige have fundet vores lim her. Jeg holder den fast på. Det er sådan en her. Så tager vi lige af her. Og så putter vi lige lim på her. Det
Det bliver ødelagt. Ikke ødelæg. Please. Jeg gider ikke ødelægge den. Og det blev ødelagt. Det er klart. Vi prøver lige at se, om jeg kan putte den på. Alligevel. Hvis vi nu starter. Væk med den der. Heroppe fra. Og så er det nogen, der kaster nogle fyrværkeri af. Og igen. Så tager vi bare den her lige. Kører stille og roligt rundt om her. Og så prøver jeg lige at proppe dem ovenpå. Og se om den bedre vil holde sig. Jeg synes det er sjovt. Folk de får at vide. De må godt købe nu, men de må først bruge den 27. Og hvad gør folk? De køber det og bruger det hele på en gang. Og så går de ned og køber nyt. De tænker ikke på, at der er hunde eller katte, der bare ikke kan lide sådan noget der. De tænker kun på selv at have det sjovt. Det er også en af grundene til, at jeg aldrig nogensinde tager nogen steder hen en nytår. Det kunne jeg aldrig finde på. Der kommer lige en lille knude på hernede, kan jeg se. Sådan der. Det bliver bare fint. Hvorfor lige gør sådan her? Det får lige at få det overskydende lim væk igen. Fordi der er meget, meget lim på. Rigtig meget nu. Jeg har ikke min varmeblæser her, hvor har jeg det? Jo, jeg har. Den er ikke sat til, så kan jeg ikke. Nå, jeg tager lige en tår med kaffe her, og der er snart gået en time, kan jeg se. Men så kan vi lige prøve at tage noget af den her. Og så lige putte bare et par blomster på. Ikke med den der, eller den her. Fordi så næste gang, så kan jeg tage noget med den anden side. Og så den her også tør. Sådan der. Putter vi også en ned her. Hvis vi kan komme til. Yes. Kom der lige på den her. Det går nok alle sammen, skal I se. Det dør i hvert fald ikke af noget lim. Sådan der. Så. Bare lige en hurtig en her. Sådan der. Yes, så putter vi den her ind bag igen her. Puit. Så vil jeg sige tusind tak for i dag. Og hvis I ser de samme hænder med de samme neglelak på, når I ser det næste afsnit, så er det fordi, jeg kører videre fra i dag. Men jeg tager kun en time cirka af gangen. Det gør det lidt nemmere. Og så føles det heller ikke som vildt lang tid, så bliver man heller ikke så træt af det. Men tak fordi du kiggede med, og husk endelig, hvis der du ikke allerede følger mig inde på YouTube, så tryk hernede under på den, der hedder abonner. Og vi skal gerne op på 400 inden juleaften, så vi siger, at vi har en uge og en dag til at komme op på 400 medlemmer, eller ser, eller følger, eller hvad man kalder det. Men have nu en dejlig dag, og vi ses derude. Pas på hinanden og på dig selv, for der er ikke andre, der gør det. Hej hej!